Husk at like alle mine film ude på YouTube, helt op på 7.000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Så gør jeg lige. Sådan der.